Velkommen til Killer News. I nat skete der endnu et tragisk mord begået af Jack the Ripper. En ung prostitueret er blevet skudt brutalt op og myrdet. Nu stiller vi om til vores journalist Sofie Lützen, som står ved gerningsstedet, hvor mordet blev begået. Hej, her er Sofie Lützen. Jeg står ved det såkaldte lig, som blev identificeret som den prostituerede Mary Jane Kelly. Det siges, at i klokken 4 i nat blev fuldt kvalt og derefter brutalt skudt op. Hun blev skudt op i ansigtet, kroppen og i underleden. Man mener, at det er den eftertragtede Jack the Ripper, som stod bag det. Tak til Sofie Lützen. Det var alt, vi havde i dag. Se med næste gang i Killer News.